har vi den helt nye Benimar Amphitryon 957. En bil, vi lige har fået hjem, som jeg synes, I skulle prøve at se. Det er en bil med enkelt senge og med badeværelse i hele bagenden. Og det er jo sådan helt integreret. Så det er en spændende bil. Det, der er specielt ved den her, det er, at den kommer med fuld vandbåren centralvarme, både i siderne og i gulvet. Og så det nye også her, det er, en, der bliver lavet nede på Benimar-fabrikken. Tidligere blev de lavet i Italien, Benimars, helt integreret. Men den her gang, der har de selv lavet den. Og den her, den synes jeg virkelig, virkelig er en spændende bil. Den er heller ikke en helt greb, synes jeg ikke. Jeg synes, de er sluppet rigtig, rigtig godt fra designet. Lad os prøve at gå igennem nogle af detaljerne. Vi starter her. Her kan man se serviceklappen. Det er typisk mange biler, der ikke har den her klap, når vi snakker den her biltype. Det, der er smart her, det er, at det er der, hvor man, hvis man kigger indenfor, det er der, hvor man typisk har det rum, hvor der mangler en dør, kan man sige, når det er de her type biler. Men der plejer at være en kasse, hvor man kan komme i indenfra. Benimar, de har valgt at gøre det modsat. De har lavet en kasse, man kan komme til udefra. Og her kan man blandt andet for eksempel kørekiler, kabler, ja, lige hvad man har i det, kunne man have herinde. Lukker lige igen her. Sådan. Nu gjorde jeg noget, jeg ikke måtte. Sådan, nu gjorde jeg det. Det er vigtigt at åbne dem her op, inden man lukker dem. Men jeg tror, det gik godt den her gang. Døren, det er også det, der er nyt ved i forhold til de andre Benimar. Den har en bredere dør, så når man skal ind og ud, jamen er man lidt bredskuldret, så er det simpelthen så dejligt at komme ind og ud. Et godt lavt trin. Jeg synes ikke, man behøver at få et ekstra trin til den her. Altså når jeg træder ind i bilen her, så er det ikke sådan noget med, at man skal løfte benet rigtig højt op. Skal man være længere tid et sted, så kunne det selvfølgelig være en idé at få et ekstra trin med. Bare et løst trin, men til hverdag, der vil det ikke genere mig. Alufælge er også standard. Det er på mange biler, men det er da meget fint, at det er der. Og så kommer garagen, eller mangel på samme. For det er jo det, man kan sige, man går på kompromis med den her bil, i forhold til, hvis man tager den, der hedder 967, som jeg også har lavet en test på den her kanal, der hedder Kanal 1. Men prøv lige at se her. Der har vi garagen. Nu, det her, det er sådan et termisk cover, der ligger den til forruden, når man skal på vintercamping. De her, det er nakkepuderne. Det er til, ja, bilen, når man skal lave om til sæder. Og så er der faktisk sådan et godt rum hele vejen ind under her. Og det her, det er en kompressor. Det kunne godt have lagt lidt pænere herinde, men sådan er det. Men egentlig et fint rum. Hvis man havde to foldecykler, el-foldecykler, de kunne sagtens være herinde. Og man kan jo også hænge cyklerne bagpå. Det er lige, hvordan man helst vil have det. Vi prøver lige at gå om på bagsiden heromme. Heromme er der så plads til to cykler. Og her er toilettet. Altså toilettømning, det er på bagsiden. Og man kan se, der er vindue ind til toiletrummet. Bakkamera, og den har et rigtig, rigtig godt bakkamera. Det sidder deroppe. Altså det er virkelig en, der fungerer rigtig godt. Heromme har vi gaskassen. Plads til to flasker. Godt med plads, og det er i hvert fald en, der er til at komme til. Alte fyret, eller skorstenen til fyret. Sådan. Og her, det er her, hvor man så fylder diesel på, og der er også det her AdBlue tilføjelse, hvor man kan putte det på. Lad os prøve at gå ind i bilen. Lidt et højt trin her. Nu roste jeg den anden, at den havde lidt lav. Det kunne godt være, at man ville overveje at få et trin nedenunder, man kunne køre ud. Men altså, hvis man ikke er generet af at gå ind, så det kan man jo prøve. Ja, jeg vil godt kunne leve med det. Herinde i bilen, prøver vi lige her. Det er jo fjatdelen. Må jeg hellere lige slukke motoren, det var for at I lige kunne se den med lys i. Sådan. Et godt, stort læderrat med, ja, bratbetjening, både til radio og det hele. Og med de her kromskiver, det er nogle gange noget af det, de bruger, som siger, fjat, de siger, det er noget, man giver ekstra for, men det er altså også standard i den her. Og jeg kan da godt lige starte op igen her, fordi sådan kan vi lige prøve at se her. Så har vi radioen herovre. Nu prøver vi lige at tænde for den. Sådan. Der er DAB-radio som standard i den. Og den har et bakkamera. Det kan vi lige også prøve lige at slå på. Går vi lige tilbage her. Der kan I se, der er radioen. Så prøver vi lige at gå hen til kameraet her. Der, kamera. Den virker selvfølgelig også, når man slår den i bakgear. Men prøv at se der. Det er altså super, super skarp. Det er svært at se. Jeg har været ude at køre med den. Den er rigtig, rigtig fin at bruge som et ekstra
bakspejl. Jeg kan i hvert fald godt lide at køre med den. Det giver en god, man kan kigge både langt væk, og der er også god bredde på den, og man kan se bilen. Man kan lige se nede i bunden hernede, der kan man se enden af bilen. Den kommer med den her nye 9-trins automatgearkasse, som Fiat får rigtig, rigtig meget ros for. Og der er jo nogle forskellige køreindstillinger, man kan lige skifte ind i den. Altså hvad man vil sige med power mode, altså hvor den har ekstra mange kræfter. Øko, hvis den skal, ja, hvis man skal spare lidt på brændstoffen, og normal op i toppen derop. Den her, den har en 160 hestes. Jeg synes ikke, der er en stor forskel på 140 og 160, men det følger med, så der er i hvert fald rigeligt med motorkraft til den. Aircondition fungerer rigtig fint. Og også standard. Automatiske visker, fartpilot, så den har nogle rigtig gode ting. Som I kan se nu her, så er der godt solskin herude, og prøv lige at se, altså der er altså virkelig, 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 altså det er det fede ved sådan en helt integreret her, det er, at der er bare noget udsigt her, og også de her spejle, altså både med de store spejle op, hvor man kan kigge godt om, og så vinkelspejl herude, hvor man får vidvinkel, så man kan se, hvis der kommer cyklister. Rigtig, rigtig fin spejl. Hvis man gerne vil have lidt mindre sol, jamen så kan man lige tage fat i den her. Sådan, bum. Det var lige, måske lige voldsomt nok. Man behøver ikke at trække den så hårdt ned. Så kan man lige trække herover. Sådan, nu er det sådan, som jeg gerne vil have. I stedet for, at man har de her, der klapper ned, så er det deres måde på det. Jeg synes, det er en super måde. Og når vi så trækker her, så er den helt væk. Remi-gardiner i både forrude og siderude her, hvor man lige kan klikke det af, og så kommer der ellers Remi ud og kan lukke det hele af. Og noget af det, der er ved, at igen, at det er den her type bil, at det giver jo en masse plads herinde, fordi at, ja, bilen den er, som sagt, der er så meget luft hen i kabinen. Nogle lidt andre sæder end det, der er i de standard Benimar. Jeg synes, den ser rigtig lækker ud, når man bestiller den hjem med det her. Og så, hvis man så bestiller den med lædersæder om bagved, jeg mener, det er omkring 12.000. Det er ikke det, der er det i den her, men det, så får man det lidt i samme farve. Det skal man jo beslutte sig for, om man er til læder. Jeg synes også, det er rigtig, rigtig flot, det stof her. Så det er lidt, hvad man er, og det passer egentlig også rigtig godt til. Så bestem sig for, om man vil have det med læder eller stof. Det skal man jo lige gøre. Og det er meget, meget en smagssag. USB-ladestik, almindelig stik, ja, hvad er der mere at sige, og det har sådan en rigtig fin lille holder her. Det er ikke noget specielt, det er alle Fiat Ducato. Det er jo en Fiat Ducato, den kører på, så gør man sådan her. Og så kan man have sin mini-iPad eller sin telefon til at sidde her. Det er i hvert fald rigtig rart. Eller en GPS, hvis man hellere vil have det end det her. Der er ikke GPS i den her. Den er som sagt DAB-radio, multimedia-afspiller, og så har den det her rigtig fine kamera. Lad os prøve at komme og kigge i bilen. Det var så herovre, jeg siger, at der kan man ikke rigtig komme ned. Det, der er hernede, det er jo central varme i den, så der ligger varmerør hernede, så der er super varme inde i bilen, når man kører. Og det her central varme, altså, er det rigtig koldt, og hvis man nogle gange også bare, jeg har nogle gange været i Norge bare med min egen bil, altså personbil, der synes jeg godt, det kan være koldt nogle gange, og det er det altså bare ikke i den her. Jeg ved ikke, om man kan se det, men hernede under sædet, det kan man ikke se her på kameraet. Men nedenunder sædet, der ligger der faktisk også varme. Altså varme rør, radiator, ligesom der er også hernede. Der kan I se, der også sidder radiator. Og det er jo det her gulvvarme, der ligger hele vejen rundt i bilen. Bordet, eller sædegruppen, den ser sådan her ud. Man sidder simpelthen sådan fint over for hinanden. Og så kan man tage bordet, klap ud her. Klap ud her. Og så har man et rigtig fint bord, hvor man sidder rigtig fint over for hinanden. Der er plads til fire her. Man kan godt sidde to ved siden af hinanden derovre. Og så kan man vende sæderne rundt, så de også kan slås til. Så det bliver maks 6 personer. Rent kørselsmæssigt, altså hvor mange man kan komme afsted i den her bil, det er 4 personer. Den er ikke muligt at få op på 5. Jeg kan prøve at vise jer lidt, hvordan de har gjort det. Sådan her tager man puden væk. Sådan. Og så hernede under. Dernede. Der er det ekstra sæde. Hernede er sædet, og man vipper lige den her, og så klapper man den op, og så er den der. Der følger man puder med, og det her rygstøtte med, og de her, dem man så ude i gaskassen, det er nakkestøtterne. Og så har man faktisk to rigtig, rigtig fine, ja, sædepladser, hvor man kan sidde her. De er bedst til børn, altså der kan godt sidde to voksne der, men altså det er ligesom i mange af de andre autocamper, man sidder bedst til børn. Det, der er rigtig smart, det er den her, de her Isofix. Så har man små børn med, så kan man lige klikke deres barnestole fast. Jeg prøver lige at klappe den tilbage igen, så vi har det. Så det ikke ruder så meget. Sådan.
Så er der blevet ryddet op. Nu, når det er en vinterbil, så kommer den med de her sights rammevinduer. Et, når man kører, så larmer de ikke så meget, fordi de stikker ikke så langt ud for vognen. De ligger helt plan på vognen, så der er meget bedre luftmodstand på dem. Eller mindre luftmodstand. Og så er det jo det her med, at de kan lukke tæt. Prøv lige at se med alt det lys her. Når jeg lukker, bum, så er der altså lukket fuldstændig af. Og de er også bedre i forhold til almindelige standardvinduer, dem her, hvor man har rullegardiner og kører ned fra ovenaf. De er noget bedre i forhold til kondens og sådan noget, fordi der kommer noget mere luft. Der er luft hele vejen rundt om dem. Og der er heller ikke noget træ rundt i rammerne. Det er der jo slet ikke i den her bil, fordi den er lavet i ren isolering, men altså, det kan jeg lige komme ind på. Men den er jo helt 100% træfri. Og typisk ved mange af de andre vinduer, der skal man ind og have skruet noget fast. Den her, den spænder. Vinduerne, de spænder fra hver sin side. Og på den måde behøver de ikke at have noget træ i isoleringen. Og det passer så rigtig godt med Benimars måde at bygge på. Herop har vi alle centralvarmestyringen. Det man kan gøre, det er, at man kan køre på gas helt op til 6.000 watt. Rigeligt, uanset hvor koldt det er. Man kan gå ind, og det kan vi lige sige her. Prøv at se, nu står der, nu tænder jeg den på gas. Beder dig om, der skal være 30 grader ind. Det er måske lige voldsomt nok. Kører vi lige ned på, ja, jeg kan bare holde den nede, så kører den nedad. Typisk så omkring de her 22,5 grader, det plejer at være rigtig fint. Sådan, så vil man have en rigtig fin temperatur herinde. Hvis man så siger, nej, vi er derhjemme, eller ude at besøge nogle venner, vi har gratis strøm, jamen så slukker man egentlig bare for den her, og så siger man 1 kW, jamen nu kan den varme op på det, det vil være underkanten til den her bil. 2 kW, det tror jeg faktisk godt, man kan varme den rigtig fint op, nu når den er så godt isoleret. Og 3 kW, jamen så er der i hvert fald rigeligt med varme. Det er så bare ikke alle steder, man kan bruge 3 kW, fordi det er rigtig meget, så springer sikringerne mange steder. Så der kan man egentlig bare sige, jamen vi sætter den på 1000 watt, hvis man kun har sikringer til det sted, og så tænder man for gas, og så supplerer den simpelthen bare op med gas. I den her er der også det, der hedder Trumme Einet. Jeg ved ikke, om I lader mærke til, da jeg tændte den. Når jeg lige tænder den her, nu skal jeg lige prøve at slukke den. Det kan man altid se, hvis man har sådan en centralvarme fyr. Så har den lige, hvor den... Der står der Trumme Einet Ready. Det er ikke alle de her alte fyr, der er det. I hvert fald ikke, når de er ældre. Og i vognen er der også det her Trumme Einet Box. Det betyder, det er, at downloader en Trumme app, som ejer alle, så kan du simpelthen styre hele det her varmesystem via din telefon, både når du er væk fra den, hvis du har sat SIM-kort i den, og også inde i bilen, så ligger du hen i sengen og siger, ah, det kunne være rart lige at få skruet op for varmen, jamen så kan man gøre det. Displayet her, jeg plejer lige at køre hånden hen over den, så kan man gøre det på den måde. Nu tænder vi lige for lyset. Sådan. Skal vi se, om jeg gør det her. Sådan. Åh, for godt. Jeg tror, jeg har brugt alt lyset på den her. Det er ikke så godt. Kan vi lige se, hvor meget strøm er. Der. Ej, den siger godt nok, der er 100%. Så fik vi tændt for det. Så fik jeg tændt for lyset inde i bilen. Her kan vi tænde for lyset ude i fortidslampen. Vi kan slå vandpumperne frem. Det er sådan nogle kraftige trykvandspumper. Vi kan se, hvor meget vand der er i vandtanken. Kan vi lige tage herover. Det er ikke så godt med kolde fingre her. Så der er ingenting i, og vi kan se temperaturen indenfor lige nu. Det er ikke sådan super varmt. Og den kan altså lidt mere med det her lyssystem. Det kan vi lige prøve at kigge på. Alle knapper er de her touch-knapper. Og nu prøver jeg lige at tænde hele vejen rundt. Nu ved jeg ikke, I kan se, at jeg fik tændt lidt lys her. Vi kan tænde der. Nu tændte jeg derop. Tænder jeg der. Det var under bordene. Og det var lige over ved den her, jeg tændte. Det man kan gøre, kan vi lige prøve at slukke den tænder. Alle knapperne, hvis jeg holder dem inde nu, så kan du simpelthen dæmpe belysningen. Nu dæmper jeg den simpelthen. Kan I se, jeg dæmper den godt ned nu her. Og det kan du gøre med alt lys rundt i hele vognen, fordi det er den her type tænd- og slukknapper. Så der er mulighed for at dæmpe dem. Og altså, der er mange rigtig lækre lysdetaljer her, f.eks. i håndtaget, når man kommer ind, er der lys. Herinde, hvor tv-armen hænger, er der lys. Herop under, hvor at hæve-sænkesengen, er der lys. Så der er masser og masser af lys. Går man op i sådan noget indirekte belysning, jamen, så kommer man ikke til at savne noget her, fordi der er også på indvendig side, så der er virkelig, virkelig rigtig meget lys. Stolene, kan jeg lige prøve at vippe dem. Sådan, det var den ene. Og vi har brugt den anden også. Sådan. Nu har vi vippet dem, og så kan vi altså vippe sengen ned. Så kommer den her rigtig fint ned. Sådan. Mere skal der ikke til. Så er der en stor dobbeltseng. Den der, det er til fuld to voksne mennesker. 230 kilo kan den klare, så der er rigeligt med kapacitet. Jeg skal passe på, hvad jeg siger, men til de fleste i hvert fald. Og to
siddepladser er der stadigvæk her. Fordi selvom vi har klappet den her ned, prøv lige at se, jeg kan fint sidde her stadigvæk. Der er ikke noget plads. Altså, der er ikke sådan, at hvis det nu er nogle børn, man har med, og de går i seng, jamen så kan man godt blive siddende her stadigvæk. Og der er en, der kan gå hen i sengen. Det er den allerstørste fordel ved at have sådan en type bil her. Fordi mange af de andre, hvor vi hæver sænken ned, jamen det er klart, man kan godt sidde indenunder, men det er ikke helt optimalt. Skabplads. Meget store skab herop. Godt med skab her. Godt med skab her. Godt med skab her. Ja, der var lige måske lige en lidt hul her. Det er fordi hjemmehætten sidder herinde. Og alt sammen, det er med det her soft close. Tre gasblus. En rimelig stor en. Rimelig stor igen. Og en lille midt i. Med elektronisk tænding. Rigtig stor, dyb vask. Det hele er skudt tilbage, så vi har noget plads her foran. Her kan vi rykke bruseren ud, hvis man lige skal skylle lidt af. Jeg ved ikke, om man kommer til at bruge det. Det, der er lidt specielt, det er, når man mærker på dem her, så er det rigtig vandhaner. Det er ikke plastik, det er metal det hele. Og det er fordi, det er tryk. Så når man åbner vandhanerne her, så er der ikke en eller anden kontakt. Den trykker simpelthen vandet ud, når man har den sat til. Så kommer vi til køkkenskufferne. Stor en her. Her kan man trække igen en stor en ud. Her igen en god stor en. Eller et lille skuff. Og igen med soft close. Her kan man få sat en bagovn, hvis man vil. Den passer lige i, så hvis man vil have den med bagovn, så er det ret let at få til. Og har man siger, ja, jeg skal lige prøve at finde ud af, om jeg vil eller ej, så er det noget, vi sagtens skal gøre efterfølgende. Og så har den altså en lille sjov skuff her. Prøv lige at se her. Det er, der kan du simpelthen trække en lang skuff ud. Så der kan alt bestikket ligge, så er der ikke langt til at få det ud på bordet. Der skal man nok finde noget god ting at have. Og som sagt, heroppe under, kan lige tænde lyset her, der har vi M-hætten. 12 volt stik, 220 volt stik. Og i den her afdeling, TV'et er sådan skubbet tilbage. Det synes jeg er rigtig lækkert. Her kan vi køre TV'et ud af døren, hvis man vil, og sidde og se TV udenfor. Man kan vippe TV'et herud, så man kan sidde og se bedre hen fra sidegruppen. Og igen, den er ikke så tæt på døren, så selvom vi har TV'et, så kommer den væk, når den sidder her udenfor. Og ligesom fordi den er skubbet ind. Det er super fedt. Et lille udtræksskab. Det er køleskab. Jeg vil ikke sige, at de er kendt for det, men et super lækkert køleskab fra Tedford. Godt med plads nedad. Og så har vi den her, jeg kalder den drikkevandskøleren, nede i bunden, hvor man kan have alle sine ting. Drikkevarer ud og ind, uden at kulden den vælter ud. Og den er med det her automatik, så den automatisk finder ud af, hvad kilde den skal bruge, om det er gas, 220 volt, 12 volt. Så når man har tændt køleskabet, så kører det hele tiden. Så man skal ikke gå og tænke på, husk du nu at tænde og slukke. Et skab her ovenover. Det er bare et stort skab. Det er det eneste, jeg kan sige. Vil man have en mikroovn eller et eller andet, jamen, så tror jeg da faktisk, det er umuligt, at man godt kunne få den måske presset derop. Men der tror jeg nu heller, jeg vil have en bageovn. Hvis man har lukket af ind til soveafdelingen, det er der nogen, der synes, det er rart, at hvis man har gæster på besøg, at man ligesom kan lukke det ind. Prøv lige at se her. Så lukker vi lige. Rigtig, rigtig flot, elegant aflukning. Jeg synes, den passer rigtig godt i designet til. Og lige herop, så vi lige får set den store tavle. Vi åbner ind i den afdeling, jeg synes, der er rigtig lækker. Jamen, hvad skal jeg sige til den? Sengene, det er jo det, der er specielt ved den her. Det er, at de er længere nede end så mange andre. Det vil sige, at når jeg sætter mig i sengen nu. Prøv at se, jeg kan bare sidde helt normalt, uden problemer. Man skal ikke kravle op eller noget som helst. Længden på sengene, det kan vi også prøve. Jeg håber, jeg har fået nye strømper på i dag. Nu prøver jeg lige at lægge mig ned. Jeg er 1,80, og nu lægger jeg mig ned her. Sådan. Så prøv lige at se dernede. Der er rimelig godt med længde. Så jeg vil skyde på, hvis man er. Og det her, det er den korte af dem. Den er noget længere over i den anden side. Jeg ved ikke, om man kan se det, men de gør altid det. Der er den kortere, og så er der noget mere dybt derovre. Altså op til 1,85, 1,90 herovre, og over i den anden side, der vil jeg uden problemer synes, at man godt kunne være 2 meter. TV. Hvis man gerne vil have et ekstra TV ind, og godt kan lide at se fjernsyn om aftenen, jamen der kan man hænge det her. Jeg må hellere lige tænde noget lys herinde, så vi får alt det lækre med. Der er masser af lys herinde også. Nu kan I se. Nu kom der bare lys over det hele. Men TV'et, det kan man til at hænge her.
det er to USB-ladestik, 12-voltstik, 220-voltstik, og der er trukket kabler rundt. Højtaler sidder herinde, og det er også hen fra bildelen derhen, hvor man kan køre på. Og en anden ting, der er rigtig lækkert, når man har den her type bil, det er, at det er let at komme til skabene. Der kan se, der er den der Troma iNet-boks, jeg snakkede om. Det er den, der kan styre varmesystemet. Trykker man lige her, så kan man se, nu begynder den at lyse blåt. Nu begynder den at lede efter en telefon, og så skal man egentlig bare have downloadet appen, og så kører det. Men masser af skab hele vejen hen. Og det har de jo gjort det, jeg ved ikke, om I kan se det, men det her LED-belysning, som egentlig giver en hyggebelysning nedefra her, det giver altså også belysning op i skabet, så man har lys i skabene også. Og herhenne lamper med USB-ladestik, så hvis man skal lade sin telefon, så kan man lige sætte dem i der og lægge dem herop på hylden. Eller op på den der hylde. Alle sengene er med elevation. Ikke elektrisk elevation. Jeg kan lige prøve at vippe den op her. Sådan. Men manuel elevation. Altså så kan vi lige køre op her, og så har vi. Sådan. Så er der lavt, så man kan sidde om aftenen. Jeg prøver lige at klappe den ned igen her. Sådan. God, solide rammer. Ikke et eller andet, det er lavet i plastik. Altså det er lavet i metal eller aluminium, tror jeg faktisk, det er for at holde det let. Og nu prøver vi lige at klappe sengen op. Det kan den også gøre. Prøv lige at se her. Det er jo så igen bagageplads. Masser af plads her. Over i den anden side, der har vi også sengen. Og der kan vi faktisk også komme ned i garagen. Prøv lige at se her. Nu åbner jeg lige op her. Og så kan du kigge ned i garagen. Det er jo den garage, vi så før. Så der er faktisk gode muligheder for at komme til tingene, hvis man vil det. Og der har vi også skuffer herover i den her side. Der er nogle små rum her, hvis man udnytter det. Der kan man lige komme ned. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Der kan man faktisk se lidt af isolering. Der er masser af isolering i det her. Men det er faktisk ja, dobbeltbund, på trods af, at der er central varme i den. Stor tavlue her også. Og der er også prøve at gå ud og kigge ud på badeværelset. Her får vi jo badeværelse i hele enden. Brugskabinen herinde. Rigtig stor brugskabine. Det, der er lækkert, det er, at den er så dyb. Så når man skal lukke den, der er ikke nogen julekasse eller noget som helst. Det er en helt regulær brugskabine. Og der kan man igen se centralvarmen. Heroppe har vi en, der lige kan vippes ned til at have sit tøj til at hænge. Og igen med det her trykvand, altså det kan man virkelig bruge til noget, hvis man skal bruge sig inde. En fornuftig vask med god dybde. Lidt afsætningsplads. Og igen vindue med de her size gardiner. Og så prøver vi lige at åbne herovre. Prøv lige at se her. Sådan. Der har vi simpelthen skab her. Skab hele vejen op. Masser af plads, hvor man lige kan have noget til at hænge også. Toilettet dernede. Toiletrulleholder. Og der er faktisk også en lille skjul smulerum der. Jeg synes, masser af plads, og det er lækkert det her med, at man har det ja, helt for sig selv derude. Jeg synes, man får en bil med masser af plads og luft. Og prøv lige at se, hvor meget gulvplads. Masser af gulvplads. Så hvis man prioriterer plads og nogle rigtig, rigtig gode brede, og de er altså også rigtig brede, prøv lige at se, hvor tyk madrasser, nogle rigtig, rigtig gode senge, jamen så kunne den her godt være et rigtig godt bud. Den ligger alt efter, hvad med udstyr man bestiller den hjem med. Altså den her, den ligger lige op omkring de her 900.000, når den står med det her udstyr. Så det er klart, den er jo ikke gratis, men man får også alt. Der mangler en markise, der mangler et batteri i den, og så er vi egentlig 100% klar. Og på taget, der ligger der solceller, det er der, bakkamera, det er der. Så den har alt det, man kan drømme om, synes jeg i hvert fald. Det eneste, der lige, som sagt, mangler de der par ting, og så er den kørende.